Hej og velkommen til den her vlog her på min YouTube-kanal Yubigi. I dag er det fredag den 10. februar, og jeg skal hjem til min mor i dag, fordi jeg skal hjælpe hende med at passe hund. Jeg skal hjem til hende her i dag, hvor det er fredag, og så i morgen, hvor det er lørdag. Om eftermiddagen-agtigt, så kommer Bardo, og så skal vi passe ham fra lørdag til søndag. Altså ham, som vi har passet før, så det skal nok blive mega fedt. Og nu klokken 12.01, så... Og jeg skal både have gjort rent og lavet mad i dag, så jeg venter på, jeg skal komme i gang med at lave mad, fordi de pædagoger, der er der, de spiser lige frokost, så yes. Jeg vil lige få pakket mine oplader sammen, altså min ureoplader, min telefonoplader, fordi så er det gjort, så det vil jeg lige få gjort, så velkommen til den her vlog her. Så har jeg fået pakket mine oplader ned i min kameratask, som der står ned på mit gulv lige der, som jeg skal med hjem til min mor senere i dag, og nu kan vi høre, der er kommet nogen tilbage, så nu skal jeg ud og lave frokost. Eller nej, så nu skal jeg ud og lave mad til hele næste uge. Så har jeg fået lavet lasagne, så det er mega fedt, og nu er klokken 12.37, så om en halv time, så bliver jeg kaldt på, og så skal lasagnen ud, og så skal den køles af, og så skal den i bøtter, så det skal nok blive mega lækkert. Så har jeg fået min mad i bøtter, og det er kommet ind i min fryser, kan I se her. 4 bøtter lasagne, og det passer med mandag, tirsdag, nej, 3 bøtter lasagne, så det passer med mandag, tirsdag, torsdag, og så onsdag og fredag er fri, så der plejer jeg alligevel at stå ret sent op, så ja. Men nu skal jeg til at så gøre rent, kan I se. Jeg har gjort en spand med vand klar, kan I se, som der står lige hernede på gulvet. Så nu skal jeg til at gøre rent, og nu er klokken 13.52, så nu skal jeg til at gøre rent. Så har jeg fået gjort rent i hele min lejlighed, og nu er klokken 14.37, så nu er der ikke så langt til mor, hun er fri, og til at blive hentet. Hun har fri sådan ved klokken 3 om fredagen eller sådan noget. Så jeg glæder mig til at skæmme til hende, så det skal nok blive fedt. Så er klokken over 3. Klokken den er 15.37, så nu kommer min mor nok ikke om særlig lang tid, så det skal nok blive mega fedt, når at hun kommer. Så har min mor lige skrevet, at hun er på vej, at jeg kommer nu, så det er rigtig fedt. Nu klokken så er 15.39, så det skal nok blive dejligt, når at hun kommer. Så er jeg blevet hentet af mor, og nu er vi på vej hjem, men inden da, så skal vi lige have en Nyborg for at købe noget fuglefoder, så det skal nok blive hyggeligt nok at komme hjem, og så en tur i Harald Nyborg først, så det er da fedt. Så er jeg kommet hjem til mor, og vi har været en tur i Harald Nyborg, hvor hun fik købt fuglefoder, og så fik jeg også købt en tommestok, som jeg fik af min mor. Så det er mega fedt, fordi den tommestok, jeg havde i forvejen, det var ikke rigtig en tommestok. Den var i hvert fald ikke så stor, og den fungerede ikke så godt. Så nu har jeg i hvert fald en ægte en rigtig tommestok, og den koster 20 kroner, så det var det mega fedt. Så er der kommet aftensmad, så det er mega fedt. Vi har bare siddet og hygget lidt. Så nu der kommer aftensmad, vi har købt pizza. Jeg har fået en nachos pizza case med nachos, så det er rigtig lækkert, og så en iste, og så er der tur pizza her, så det er mega lækkert, så nu skal vi spise. Så har vi fået spist aftensmad, og nu er klokken 18.53, om 7 minutter, så er det klokken 7, og så kommer der fredags tamtam, og jeg har fået tændt fjernsynet her, så der skal jeg bare lige have smækket min telefon op på, så det skal nok blive fedt her om 6 minutter, hvor der kommer fredags tamtam. Den er lige skiftet, kan I se her, så det skal nok blive fedt. Så har jeg fået set fredags tamtam, og det var fint nok, men det eneste, der sådan er noget ved det, det er Tom & Jerry, så... Men det vil jeg gerne, så ser jeg bare fredags tamtam for at se Tom & Jerry, så det er fint nok. Men nu skal mig, mor og mormor til at spille Turbo Ludo, og det har gjort klar, kan I se. Det er jeg sat frem hen med bordet der. Så nu skal vi spille Turbo Ludo, og selvfølgelig så skal jeg vinde, så det skal nok blive fedt. Så har vi fået spillet Turbo Ludo, og det gik ikke særlig godt. Jeg tabte næsten alle gangene, og så kom jeg på et par anden pladser. Så men ellers så var det mor og mormor, der skiftedes til at vinde, så det var noget rigtig lort. Så ja. Men jeg har fået nattøj på nu, og så skal jeg snart børste tænder og sådan noget. Og så vil jeg ligge mig i min seng med min telefon. Nu klokken også 22.08, og bare du han kommer i morgen, hvor det er lørdag klokken 10. Så det er tidligt, men det skal nok blive mega sjovt at få ham på besøg igen. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her vlog her, så må du gerne like og abonnere til min YouTube-kanal og skrive kommentar. Så ses vi i min næste video, men indtil da, så hej hej.